Og så er det der igen. Der er tre, der er fire FCK'ere mod to Brøndby-folk. Fart på, unge Johansen. Så er det Kaus, der er med. Nu bliver det for meget det gode. Der kommer lillebror, storebror. Og der er målet! Jamen, det er dog helt utroligt, det her. 3-2 til FC København her, hvor kampen er ude i sit andet eller tredje minut til overtid. Brødrene Johansen, Michael og Martin. Sikovic får lige snittet den. Zuma. Skal vi passe på, at de ikke laver strafspark derinde. Zuma leger lidt med Dan Anton Johansen i. Og derovre kommer Tobiasen til, at han aldrig scorer for FC København. Ligger mere, der kommer målet! Der kommer målet! FC København! Og det er en mand, han har aldrig scoret tidligere for FC København. Så kommer han fra bænken. Han kommer ind og gør det. Det går til Darwin Doyle fra Klaugmir. Juf, Lusanchin. Kommet ind i feltet, som er Darwin Doyle på vej til at komme. Doyle går selv her, det er godt lavet. Og 2-0. Undskyld, 2-1 selvfølgelig. Sanchin, der nærmest løber ind i bolden, så den kommer ind i mål. Det er virkelig hårdt at være Brøndby-fan i øjeblikket, når det her sker. Jeg kan se her, Gudson tager fat i det her. Kommer til at vende rundt i situationen her. Kommer ikke ned og får skærmet af for indlægget. Skov, en gal vej rundt om Jung. Højre fod, så nækker. Det er det, Jonas Vind! Indskifter en Jonas Vind, som har været væk så længe med skader. Kommer ind og sparker prompte til det der indlæg fra Robert Skov. Du har været inde på, at Robert Skov har spillet sig mere og mere ind i, ja, både sin karriere, men også i kampen her. Smart detalje, kort ball, cutback, ind til en frisk angriber. Og 1-0 til gæsterne. To unge mænd, frimand. FCK-trøjen i denne sæson. Svinde kommer ud, og en herlig redning i første omgang, men så er det Mohamed Darami, der følger op på fornemmeste vis, og med venstre foden sætter den over i den modsatte side af målet, og der er vild jubel på FCK-bænken uden for billedet. De mødes igen 16. maj for fjerde og sidste gang i denne sæson, Brøndby og FCK. Her hvor Vilcek cementerer sejren, det bliver 3-1 til FC København på et godt oplæg af Jens Dage. Brøndby har selvfølgelig masser af folk fremme i den her fase, og så vil den slags muligheder opstå. Ja, og Jes Torup kan tænke okay. Yeah.